Hej alle sammen og velkommen til den nye video. I dag skal vi altså åbne et helt nyt sæt Pitch Black, hvilket ser absolut fantastisk ud. Og jeg har altså købt sådan en free pack lister her til at starte med, så kan det være, at vi åbner noget mere på et andet tidspunkt. Men det ser i hvert fald vildt ud, det her sæt. Der er så mange fede kort, og jeg ved ikke om hvis I følger med i Pokémon, så er der et her nyt Darkrai kort, der ser helt vildt ud. Det ville jo selvfølgelig være drømmen at trække, men det trækker jeg højst synligt ikke. Det er ret rare, sjovt nok, det er SAR, ikke? Så det jeg virkelig håber på at trække mit chase-kort i det her sæt, hvilket måske er lidt kontroversielt, det er faktisk det her Slowbro-kort, der er kommet. Prøv lige at se på det. Det er, in my opinion, virkelig fedt sådan trainer, art rare, tror jeg det hedder nu. Så det er mega dope. Men jeg har altså købt sådan en free pack lister her, og det var fordi jeg var på arbejde, og så går jeg forbi en bog AD, og så ser jeg simpelthen, at de har fået restock af Pitch Black. Og så tænker jeg, ved du hvad, jeg prøver en opstilling med og se om der er noget her, fordi jeg har hørt ret godt om de her free pack blisters. Men tidligere så det i hvert fald, hvor der skulle være noget ret god puls i, så skal vi prøve at se, om vi kan få den her åbnet. Og den der, så fik vi altså hul. Og her er der ret i pakkerne. Der er altså de her Chandelure-kort, og Chandelure har de virkelig glædet særlig meget med. Så skal vi se her, og så er der den sidste pakke. Så der er 3 pakker, vi skal åbne i den her video. Og så er der et promokort, der er kommet, så der er den her Binacle. Den er deres den er ret fed. Den er ret dope. Jeg kan lide det her hollow og det her design med, at der er en masse andre sten og det lille ø der. Faktisk et ret dope kort. Virkelig fedt. Og virkelig fedt, der er også et hollow i kanten. Jeg har lige købt nogle nye sleeves. Og så henter jeg nogle tabletter hvis jeg får nogle sindssyge puls. Men nu har vi nogle sleeves klar. Og den skal selvfølgelig have en sleeve. Første pull jo. Skal vi se, om vi kan stille den her. Jo, det ser fint ud. Jeg er lige i gang med at få optimeret setupet, så det ser lidt bedre ud. Men det her, det er hvad det er for nu. Og så finder jeg selvfølgelig noget bedre. Men vi har lige 3 pakker. Bum. En Escadrille, en Chandelure og en Zeraora. Lad os starte med Escadrille. Så der er jo kommet det her nye spil, hvor der er lige en nye mega-udviklinger. Derfor den ser så dope ud. Så det er da fedt. Lad os se, om vi kan følge noget vildt. Og jeg tror ikke, kodekort er noget at sige, men der kommer nye kodekort, har jeg set. Og her har vi allerede en af dem. Det ser absolut fantastisk ud, det er artwork på kodekortet. Prøv at overveje kodekortet. Det er blevet mega fedt. Så det er dope, og det er et kort fremad, og så gætter vi på et vandenergi. Der er dope. Lad os se her, om vi kan få noget First Pack Magic. Så første gang vi åbner Pitch Black, lad os se. Så et Fire Energy, en Goldeen, det er et virkelig fedt kort faktisk. Primate, dope. Piggyback, en Poltergeist. En Desmice, en Rust Syndicate, Grunt, en Heatran, en Dark Bell, og det var Inverse, Chargerbug, og en Shadow Energy i Hollow. Meget whack pakke med Energy til sidst. Loki, dope nok Energy, men ikke hvad vi er efter. Lad os prøve at tage Zeraora-pakken her og se om der er mere held der. Så der er selvfølgelig virkelig mange fine kort. Det er der, altså Darkrai er også en ny Legendaries. Og vi får Venusaur med. Mega nice. Der var ikke så meget held i den første Venusaur. Oh my god. Nej, jeg taber kortene. Nej. Vi får altså en Chandelure EX. Oh my god. Ej, så taber jeg det bare. Oh my god. Nej. Jeg har aldrig prøvet at åbne Pokémon-pakke sådan der. Grineren. Men mega fedt kort, like what? Den vi har på den sidste pakke her. Oh my god. Altså hvis jeg skulle have en af EX'en, er det nok den her Darkrai. Men what? Oh my god. Jamen, det var ikke meningen. Det beklager jeg. Holy, jeg kan godt mærke, at jeg er lidt uprofessioneret til Pokémon her, men men lad os. Jeg tror godt, der kan være noget andet. Der kan også godt være de her Trainer Rare, eller Art Rares, som de hedder nu. Vullaby, Shieldon, Brion. Ej, det var nederen det der. Det havde ellers været et fedt larspil. Fossil Quarry, en Sinisteel, en Tremendous Bomb, en Grubbin og en Armor Fossil. Lidt whack, men den her Chandelure. Nej, jeg taber også kortene. Okay, det er et dårligt sted, de slår. Oh my god. Der lad os tage den til spark, og så se om der er en, der kan jære den. Og så prøver vi ikke at tabe kortene den her gang. Ej. Man skulle tro, at jeg ikke havde åbnet før. Vi får et Pikachu på kodekort. Lad os se, om der er noget held i det. Pikachu er jo en mega dope Pokémon. Og så tager vi her. Og så gætter vi på et Leaf Energy. Vi rammer den. Så lad os se, om der er noget fedt i den her pakke. Et Leaf Energy.
et Centiskorch, et Skull Fossil, et Skarmory, en Armor Fossil, en Palafin, en Annihilate, og den dope Annihilate, en Fossil Quarry, en Darkblade igen, og Vigavolt over til sidst, en Cheetah. Ikke noget voldsomt fedt. Vi fik et pull på de her 3 pakker. Får også en Chandelure EX, mega dope EX-kort, men ikke lige hvad efter. Lidt uheldigt, synes jeg. Det kan godt være, at vi prøver at åbne noget mere. Jeg kan i hvert fald ikke gerne lide kodegrundene. Det er nok det, der er fedest. Lidt uheldigt med pakkerne. Chandelure, og så fik vi det her promokort, jeg lige har tabt. Og ja, det er jo ikke fordi, det er det fedeste. Jeg synes, promokortet er virkelig fedt på grund af det her hollow, der også er herude i kanten. Men det er gjort på ret mange promokort, så. Men det var de 2 pulls for den episode. Ikke noget crazy. Men sidste gang jeg åbnede, fik jeg altså sådan ret fedt. Så det var meget. Lad os se, om vi kan gøre det bedre næste gang. Tusind tak, fordi I vil se med på den her lille Pokémon-åbning. Og husk at like og subscribe, hvis I vil se mere af mig, der åbner og bruger mine penge på Pokémon-kort. Og jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses!